fuck laver den der? Fed bøse. Nej, klar. Og det er sådan, de taler. Yes, Johannes. Det er noget med, at du har lavet en undersøgelse. Vil du prøve at komme herop en gang? Du har lavet en undersøgelse om det grimme sprog, og det skal du fremlægge. Værsgo. Jeg har lavet en undersøgelse for de sidste 2 år, hvor mange ting jeg blev kaldt. Bøsse, nar, jeg hader dig, homo og tyggeskæg. Men Danmark, husk at tale ordentligt.